Hej Marius, jeg er fra min Minecraft Time, og i dag vil jeg gerne spille lidt Happy Wheels. Så. Og jeg skal lige finde ud af, hvordan man gør fullscreen, og det gør man fullscreen. Jeg er godt nok god til det her. Nå, gå væk. Nå, play. Og så skal vi spille lidt browser levels. Pogo jump, det er rigtig dårligt til. Kom så. Ja, og hvem skal man tage for Pogo Jump? Jeg tager Santa. Woo! Woo! Hvor god er han til Pogo Jump? Wow, han er mester! Nej, han er nu. Okay, vent. Fire! Kill him with fire. Ej, bliv der. Op at stå. Nej, okay, jeg venter lige til den er helt fuld. Front flip. Jeg mener, salto mortale. Det må godt nok gøre ondt for det der. Hvor coolere type, krasser type. Okay, ved du hvad, jeg tror jeg gør det rigtigt. Vent, hvad? Hvorfor gjorde jeg det? Ej, helt ærligt. Nu er jeg nødt til at lave fullscreen igen. Fullscreen. Back. Hallo? Jeg gider ikke det der. Browser levels. Pogo jump. Jeg tror gerne, jeg vil lave det med Pogo Bob. Vild spas mit mein. Jeg tror det er tysk. Jeg gætter. Hvem er det? Jeg hoppede bare over 2. Gæt rigtigt. Noob. Det var det Santa var. Santa Claus. Det var det julemanden var. Og I må undskylde, hvis I kan høre sådan nogle lyde. Det er nogen i mit hus. Eller min forældres, jeg ved ikke. Nå, jeg er coolere type nu. Og nu er jeg krasser type. Jeg krasser. Nej, jeg gør ikke. GG. Hvor sejt, der står GG. Jeg vil så meget gerne være en GG. Heftig. Vent, er det her dansk? Pro. Heftig. Eller er det bare engelsk for et eller andet? Fordi heftig, det lyder altså meget dansk. Jeg er så god til Pogo Jump, har jeg lige fundet ud af. Men Bottle Run, det vil jeg ikke engang være. Jeg har bare set rigtig mange YouTubere spille Happy Wheels, så jeg vil da også godt. Og Gentle Sprung, jeg ved ikke engang hvem det er. Det er sikkert et eller andet GG. Ja, jeg ved godt, man bare kan hoppe lige. Kan man ikke hoppe lige igennem? What? Nå, man kan hoppe lige igennem herop. Ja, min lyd er heller ikke så høj. Dast eller P-Adventure. Dibi Atlas. Wow! Okay, hvordan gør jeg det her? Hold fast, Lars! Nej, Lars! Lars døde. Lars! Okay, helt ærligt, Gary. Det er Lars og Gary. Jeg hader, når jeg gør det der. Nå, det er ligegyldigt. Gary og cyklen. Det. Er det tabt nu? Helt ærligt. Okay, Lars og Gary på eventyr. Kom så, Lars. Lars, klar den! Hvordan går det, Lars? Okay, Lars, du er så dum. Okay, Lars først. Ups, Lars. Undskyld. Nej. Hvordan klarer jeg det her? Restart. Skal Gary eller Lars først? Lars. Kom nu, Lars. Seriøst, Lars? Kan du ikke bare tage cyklen og cykle videre? Er det her på tysk? Ja, det er det, fordi der står finden. Lars for Sørens også. Nej, for Pandekage. Lars klarer den. Eller vent. Lars. Har jeg ikke sagt til dig, at du ikke skal sparke dig selv i hovedet? Nå, nej, det har jeg ikke endnu, men... Lars, altså. Det er hele din skyld. Væk med dig, Lars. Nej, nu kommer jeg til. Lars, det her det er hele din skyld. Lars, ved du hvad? Jeg har bare lyst til at... Hvordan er det nu, man smider ham? Dammit control. Nå.
Væk med dig, Lars. Ked, Lars. Det er den eneste måde, vi kan overleve på. Okay, det er jeg ikke så god til det her. Okay, ved du hvad? Næste gang jeg dør, så... Det er også på grund af det dumme babysæde. Okay, ved du hvad? Pandekage? Nå, det virker ikke. Exit. Come out and play. Vent, hvordan kommer jeg ud? Nå, det er det handler om. Her. Wow. Wow, jeg ved. Hjælp mig. Steve. Jeg mener... Bente, kom nu ud. Nej, Bent, han hedder Bent. Okay, jeg gider ikke spille hos Bent mere. Bent er kedelig. Lige på FSC demo. Yeah, det er Lars og Gary igen. Det er et skin. Det er en mand. Au! Og der røg mit hoved. Okay, jeg har en god idé, Lars. Go for it. Run. Yay! Nej, dammit! Kom nu, Gary. Du kan godt. Yeah, dammit. Gary. Ikke wrecking ballen. Gary altså. Nej, Gary. Du må ikke blive ramt. Dammit, Gary. Nå, go for it, Lars. Ja. Dammit. Go for it. Ej, seriøst. Er det fordi, man skal slå sig den der wrecking ball eller sådan noget? Nå, jeg gider ikke spille hos Gary og Lars mere. Pandekage, fusbal. Det er så tysk igen. Nå, gælder det om at få alle mønterne? Ja, det er jeg god til. Hvorfor? Det er ikke pænt at skyde med mønter. Jeg mener. Okay, og shup. Gå væk, økse. Okay, jeg kan godt. Ja! Backflip. Jeg mener. Bare en saltomortal. Jeg mener. Beep. Nej, seriøst. Gamle mand. Altså. Au! Det der må have gjort ondt. Dammit, hvad var det nu, jeg kaldte ham? Jeg kan ikke huske det. Det er godt nok god til det her. Min score er... Jeg har 3 stjerner. Er det her spydkast? Ej, hvor dræbte jeg seriøst lige mig selv. Hvad er det nu, ham der hedder? Ham kan jeg ikke huske, hvad hedder. Bottle Run. Det... Hvad sker der? Jeg har aldrig prøvet det der før. Dammit. Jo, jeg har faktisk prøvet at spille Happy Wheels før på Minitime. Har jeg ikke? Jo, jeg har. Der sagde jeg jo Bubble Run mester. Det er jeg ikke god til nu. Bottle Run. Make it to den. Yeah, melons. Lars var ikke med. Det var åbenbart. Wow, pogo jump. Ja, så backflip. Whee! Jeg er så ninja. Front flip. Au, hvordan skulle jeg lige klare det? Nå, jeg kan seriøst ikke huske, hvad du hedder. Nå ja, Bent. Nej, det var ikke Bent. Det der var Bent. Det er gamle mand. Bent. Gary og Lars. Teddy. Michael Jackson og Mrs. Jackson. Traktorfyr. Indiana Jones. Julemanden. Bent. Nej. Det er ikke Gary, det her. Det er heller ikke Lars. Det er Bob. Og det der er... Sushi. Sushi er det der. Og det er Albert. Og lille Gabriel. Og det der er... Helikopterfyr. Ham bruger jeg til den her, fordi jeg ved ikke, hvad det er. Helikopterfyr, kom så. Backflip. Jeg mener, ingenting. Okay, det her er kedeligt. Helikopterfyr, du er så dum. Ups, undskyld. The Maze Runner. Det er jeg dårlig til. Okay, skal jeg tage fat i den der? Tommy, please kill me. Okay. Kom så, Gary. Gary. Ja. Sådan der.
Hvordan kommer jeg over bilen? Er det fordi jeg skal... Gary... Ja, seriøst. Hvordan? Det er jo kedeligt. Maze Runner. Jetfall Pro. Det er Jetfall, Marius. Ja, tag fat. Giv slip. Jeg har aldrig prøvet det her før, tror jeg. Hui. Meat. Yeah. Det er godt, Gary. Nå, så er det 100% impossible. Du mener 100%. Jeg tror, jeg bruger gamle mand. Gamle mand. Okay, hvordan klarer man lige det? 100% impossible. Ja, det er rigtigt, fordi jeg gider ikke spille længere til. Hvad var det, Kadabra? Jeg vil bruge... Susie, Gabriel og Albert. Hvad? Ej, det... Nå, jeg er stadig i live. What? Au. Jeg tror ikke helt, jeg er i live mere. Jeg gider ikke det her, Susie. Don't move, Neon. Jeg hader det der don't move. Shoot. Gary, du klarer det godt. Nej, kanonen skyder så meget, Gary. Au. Kan jeg ikke godt lave noget sejt? Ej, hvor er det kedeligt. Ja, flot. Ja, godt, Gary. Baum, HD et eller andet. Yeah, det er Lars og... Det er Lars og Bob. Nej, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det var ikke Lars. Det var ikke Gary, ham der, den store. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Det er ikke Gary, er det? Nej, det er heller ikke Bob. Nej, jeg kan virkelig ikke huske det. Lars og hans far. Jeg kan virkelig ikke huske, hvad han hedder. De triller ud. De triller ud over kanten. Dammit. Jeg kan virkelig ikke huske, hvad hans far hedder nu. Det er i hvert fald Teddy. Kom så, Teddy. Woo! Nå, det her minigames. Det er hun, han, hende, den. Det er hun virkelig dårlig. Det er den virkelig dårlig til. Hun kan jo ikke engang komme igennem. Jeg tror, jeg tager Bobby. Sæt. Hvad? Ja, undskyld. Jeg tror, jeg er nødt til at ændre den episode her. Lars, kom så op. Hej.